Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Jamen, vi var op og over. Vi kan gå og sammen i det, ikke godt? Det er så Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen kommer festen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. De kører videre derop, eller hvad? Ja!